Tager vi lige en lille film af hende. Jeg kan jo se stenene, vel? Det var bare vand i skoen. Ja. Vi lægger filmen på YouTube under Geocaching Extreme. Du kan faktisk ikke over siden af stedet. Lige på den anden side barrieren. Ja, det her er ikke klart uden en stok, det der. Ja, det her er heller ikke klart uden en stok, det der. Det er en kæmpe sten der. Ja. Det er sejt, det der. Jeg har filmet dig, Susanne. Skal du bare finde en lille sort boks? Må du prøv lige at sikre dine små pagajer, så de ikke flyver væk fra dig? Jiha, så skal du lidt herover. Så skal du nok lidt herhen af, tror jeg. Det skulle være en sort boks på cirka, var det 12 gange 20 meter. Meter? Meter, ja, altså centimeter da. Ja. Ej, det var pinligt, det blev filmet, Anders. Hey! Ja, løft den op! Du må gerne sætte dig ned. Ja. Og du er ikke engang geocacher. Nå, men der scorede du en middag på McDonald's. Det er så det eneste, der har fundet med os. Ja, du fandt jo et First Finder certifikat, ikke? Hold da, dybt. Det er begge den samme rute. Hun er allerede på vej på en anden. Hvad? Hun er på vej på en anden rute. Vi gik den anden vej om stenen sidste gang. Ja, hvis I nu ser på med, så Ja. spørgsmålet er, at jeg bare skal gå imod sådan, og så Og så går det over, og så hører så jeg. kan jeg gå ind der. Man kan godt se dogtaggen om dit arm. Ja. Au. Det gør mig aldrig til morgen. Velkommen tilbage. Var det hårdt? Ja, det var så meget stramt. Du har da ikke fået vand i gummistøvler, har du? Lidt. Det var lige inde i bukserne, hva'? Ja. Og så skal du på McDonald's og have en burgermenu. Ja. Det er også okay. Har du stadigvæk tømmermænser? Nej. Jeg er væk. Jeg er væk. Ja, det er jo lidt snyd, vi giver selv en first finder på den her, for det var faktisk Susanne, der fandt den, men
Ja, vi skriver det nok alligevel. Er det i orden med dig, Susanne? Ja, ja. Farvel. Så vil I lige farvel.